Kom. Kan du have lidt mad? Ja, kom. Jo. Okay. Uha. Er det her? En lille tørstig frøs. Skal jeg lige her ind bag ved hegnet. Nu får den da lidt solskin også, Gert. Uha. Sådan der. Så går det. Det er lige med at få den der til at ligge oven på tungen, er det ikke? Jo, det er den. Ja, tænker jeg nok. Jeg gør det ikke. Få se her i. Ja. Åh ja. Hvornår tror du, du kan begynde at se den vokse? Hvad, Gert? Det ved jeg sgu ikke. Så skulle man jo lige fremvandre slå i vejen. Ja, men det er også lige for... Det gør man jo også med spædbørn, for at se, om de er i trivsel. Mm-hmm. Altså, vægttab må der jo ikke være. Holder den så ren nok om bag til? Ja. Jeg synes, halen er våd. Men det er måske... den har skidt jo. Det har den, men altså, det er ikke noget uden mad. Men den må da have en mor... Den må da normalt skulle slikkes af mor. Ja. Ej. Prøv da altså godt nok lige at snakke. Man skal gå ind og kæle for den, inden den får mælk. Ja. Du savler. Det er Gert. Ikke så sart, så kan man ikke passe sådan en. Mere, siger den bare. Jeg er tørstig. Sulten. Nu skal du drikke det hele. Ej, jeg tror ikke, det er ret meget, der går ved siden af. Ser det altså ikke ud til. Ja, åh, det er dejligt, det der. Hvad er det der så? Er det jersimælk? Nej, det er faktisk... Det har den drukket. Det er erstatningen. Så, gå lidt væk ved dig. nej. Ej, det må du da ikke skubbe sådan til. Hør, Ferdinand, nu skal du være sød. Kan du lige have det sidste her? Den er ved at være mæt. Står godt nok og svinger noget med halen. Åh, det er godt. Fuldkommen. Åh, han er sød.